jeg vise, hvordan man minuser to tal med hinanden. Lad os sige, at jeg har tallet igen 241, og det vil jeg gerne minuse med 89. Det her er et tal, hvor jeg er nødt til at låne, men nu vil jeg vise det. Jeg starter med at skrive mit højeste tal øverst, og det skal jeg minus med 89. Jeg skriver igen mine 1'er over hinanden, mine 10'er og så mine 100'er. Nu skal jeg starte med at sige 1 minus 9, men det kan jeg ikke, da 9 er højere. Jeg låner derfor en 10'er heroverfra, så nu har jeg 11, da de her 2 plus med hinanden giver 11, som jeg skal minus med 9. Det giver 2. Så har jeg så nu lånt en herfra, så nu står der 3, som jeg skal minus med 8. Det kan jeg ikke, så jeg låner videre hen. Så står der stadig 3 her, plus de 10, det er 13, minus 8, det giver 5. Nu har jeg jo lånt herfra, så nu står der kun 1, og det skriver jeg, da jeg ikke skal minus det med noget. Og dermed får jeg mit svar 152.